Hey, hvad så? Det er mig. Ved du hvad? Jeg skal døbes på søndag, og du skal med. De var ikke helt henrykt over ideen, men de skal med. Det skal jeg nok sørge for. Jette, hun kommer forresten også. Men du kommer hjem i morgen, ikke? Det er jo i princippet bare en helt almindelig gudstjeneste. Så du kan lade os spørge op? Ja, I kommer til at sidde heroppe foran dig i dåbsmidlerne. Og du har stadig ikke fundet ud af, om det skal være dine forældre endnu? Nej, ikke. Ikke endnu. Din mor bruger alle vores penge på damebladet. Det er 60 kroner, Frank. Nå! Jeg skulle lige glad. Så let røvl og find dig noget arbejde. Lige før sagde hun også, at hun kunne finde noget, der var meget bedre end mig. Kan jeg sgu også. Nå, og hvorfor fanden gør du så ikke det? Hvad, det kan også godt være, at jeg gør det. Og hvor skal du hen? Skal du op i den forbandede kirke igen? Nå, så er den galt igen dog. Fik du spurgt dem om på søndag? Nej. Det er da ved at være op over nu. Ja, 4 dage. Og de kan jo blive ved endnu, hvis de får lov. Forresten, kommer din lillebror hjem? Ja, selvfølgelig. Han skal da med på søndag. Så må dine forældre godt nok oppe sig. Far? Hun er sgu skrevet igen. Den dumme killing. Nu hjælper jeg dig i seng, okay? Kom. Og så ringer vi lige til mor, okay? Det kan du godt glemme, Gry. Far. Hun skal ikke vise dit ansigt her igen. Er hun min moster, eller hvad? Nej, jeg finder mig ikke i det. Det kan du lige så godt bare selv skride. Du er ikke en skid bedre end din mor. Fuck dig! Du kan råde op, det kan I begge to. Hej, Jette. Det er mig. Jeg ved godt, det er meget at spørge om, måske, men kunne jeg sove hos dig? Ja, jeg har bare ikke rigtig lyst til at tage hjem. Du ved da, at der altid er en seng til dig her, så du skal ikke tøve med at ringe. Det hænger da godt nok i en tynd tråd med den dåb, hva'? Jeg tror næppe, jeg kan nå at foretale nogle af dem til at være dåbsvidner. Kommer Magnus ikke? Jo, men han er også for lille. Jeg havde faktisk også tænkt på, om du måske ville gøre det. Nej. Ja, altså, du kender jo til det hele, og jeg havde håbet på, at du måske ville komme alligevel. Det ved jeg ikke rigtigt. Er du sikker på, at du ikke vil have noget at spise? Nej, tak. Nå, så kan det jo godt være, at jeg skal finde noget tøj frem til på søndag.
Det er et ja. Ja. Jeg blev simpelthen bare så overrasket over, at du kunne bruge sådan en gammel kone som mig til det. Du er den bedste, ved du godt det? Ved du, hvad vi gør? Hvad? Vi laver nogle invitationer til din mor, far og Magnus. Synes du det? Ja. De skal da ikke slippe, selvom de ikke vil være dåbsvidner. Du gør det allerede godt som dåbsvidner, synes jeg. Da vi kom rundt om hjørnet, så kom der en lille hund. Far? Ja? Hej, skat. Hun ombestemte sig sgu. Skulle du ikke være på arbejde? Skulle du ikke have været i skole? Det har jeg lige været. Hvad er det, du har der? Det er jeres invitationer til min dåb. Din dåb? Ja. Og hvem siger, at du har lov til at blive døbt? Det siger jeg. Har vi da ikke meget godt her i forvejen? I stedet for at skulle rende rundt i kirker og få pøset vand i håret og... Har du ikke lyst til at sætte dig ned her sammen med os andre? Det er i orden, Frank. Vi har det hyggeligt, ikke? Jeg er også sikker på, at hun har en masse andet, hun skal give sig til. For eksempel bede en bøn. Hvad skal I have på i kirken? Og hvornår kommer Magnus hjem? Gry. Vil du så have, vi skal til at blive bordbøn? Er det, du gerne vil have? Det har jeg aldrig sagt. Men hvad er det så, du siger? Vi andre kan jo ikke gøre for, at du er blevet hjernevasket af hende, det sindssyge kvindemenneske lige herovre. Det skulle da dig, der er hjernevasket af mor. Magnus kommer heller ikke. Vi har ringet afbud. Hvad? Hvorfor det? Du ved jo, hvordan det har været i løbet af den her uge her, Gry. I ved, hvor meget han betyder for mig. I gør kun det her for at straffe mig. Ved du, det hele det handler ikke om dig, din lille egoist. Er jeg egoist? Ja. I det mindste er det ikke mig, der har fået barn, som jeg kan passe på, fordi jeg har så fucking travlt med at drikke. Jeg gør det uanset hvad på søndag. Det kan godt være, Gry. Men din mor og jeg, vi kommer altså ikke. Har hun virkelig fået dig med på det? Kæft, du let mand. Ved du hvad? Din morfar, han gik i kirke hele tiden. Og når han var færdig med det, så kom han hjem og bankede os. Er det noget under, jeg ikke sætter min ben der? Er det noget, du kan fatte? Morfar, han bankede jeg ikke, fordi han var kristen. Han bankede jeg, fordi han var superpænt! Jeg ved ikke, om du kan fatte det, hva? Jeg tager ham til Jette, så sover jeg der til på søndag. Så kan jeg selv finde ud af, om I kommer eller ej. Jamen, det gør vi ikke. Godt. Så jeg mister jeres datter.
vor Herre Jesu Kristi Fader, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Vil du gerne have, at vi venter lidt og ser, om de kommer? Som i dag kommer til den kristne dåb. Nej, det er fint. Lad os gøre det her for mig selv. Samfundet både her og hissen. Amen. Gry, vil du komme herop? Modtag det hellige korsets tegn for dit ansigt og for dit bryst, som et vidnesbyrd om, at du tilhører den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Gry Bertelsen, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet? Ja. Vil du døbes i denne tro? Ja.